Hej og velkommen til del 2 af DRKC 2024 fra mig af. Hvis I ikke har set det lidt, så hop lige ind og gør det, inden I ser den her video. I den her video, der skal vi igennem semifinalen, som er den, I kan se, vi er ved at gøre klar til nu. Og så skal vi igennem en shootout-finale og den helt store finale til sidst. Men vi starter her med semifinalen. I kan se, jeg blev sendt ud der som første mand ud og sætte den her ene omgang ude på banen for at bestemme, hvor vi skal starte til racet, vi skal ud og køre. Der er nogle hurtige kører med i det her løb. Der er mange internationale kører. Så har vi også Marcinko med, og vi har Ian Leblar med, og Christian Aso og en masse andre. Men der er nogle hissige kører med i den her semifinale, så det er virkelig vigtigt at få en god omgangstid her på sin kvalifikation. Og I kan se det på Classic Layout, det normale layout ude hos Vanden Go-Kart. Så jeg kender til det herinde i midtersektionen, den mest tekniske del af det her layout. Og så rundt her i den helt langsomme, som er et sving, som mange har svært ved at få ordentlig fart ud af, og også mig selv nogle gange. Det sidste sving her, som er et rigtig hurtigt, stort sving, og så ned mod den hvide streg i asfalten. Og indtil videre, så ser det godt ud, for jeg er den eneste, der har sat en omgangstid. Vi kan se her, Christian Aso 3/1000 langsommere, så lige præcis hurtigere end Christian Aso. Indtil videre ligger jeg stadig op på førstepladsen. Mange udlandske kører slår mig ikke. Så kommer Nikolaj Marcinko, han slår som mig med 0,002 af et sekund, som jo er ingenting. Reelt set, så top 3 ligger inden for 5.000 af et sekund lige nu. Stadigvæk ingen, der overgår os. Nu her får vi Jesper Jyde over stregen. Jesper Jyde kører så op på en 4. plads, 2 tier efter sådan cirka. Og her har vi nummer 52, Ian Leblar, som sætter en omgangstid, der lige er en 10. af et sekund hurtigere end mig, Nikolaj og Christian Aso. Så det betyder altså, at jeg skal starte som nummer 3 til semifinalen, som er rigtig essentiel for mine muligheder for at komme videre til den her store finale til sidst. Så vi bliver linet op her lige så stille, og de røde lamper bliver slukket. Det betyder, at vi kan ud på den her halve formationsomgang. For noget varme i dækkene kan man se, alle får lavet noget zigzag. Og så er det ellers bare med at komme ind i zonen. Ikke at fokusere på alt muligt andet, udover det at køre et race nu. Det sidste varme i dækkene, og så rundt mod det sidste sving. Nu er det Ian, forreste mand i den sorte og orange dragt, der bestemmer, hvornår starten går. Får lige lavet de sidste zigzagger her, Ian foran. Og så andre gør det en lille smule også. Og så kører vi. Starten af semifinalen er gået. 20 minutters race er i gang. Det er et langt løb i forhold til de andre, vi har kørt indtil videre. Allerede nu er Ian inde og kører defensivt, og hvis man kigger op til højre, så er Aso det også bag ved mig. Aso han mister en del tid til gruppen her, hvilket gør, at vi allerede her fra start af har et hul ned til dem bagved. Så det er rigtig fint. Vi kan se, Marcinko han signalerede også lige, at vi skal samarbejde om at stikke af, og det er jeg egentlig med på, og så kæmpe til sidst i løbet. Vi kan allerede se, at hullet, at der er formet grupper allerede nu. Der er den forreste gruppe, så er der lige 2 bag ved os, og så et lille hul, og så ligger resten af feltet der. Og så er vi så småt ved at være igennem første omgang. Vi kan se top 3 her, mig, Ian og Marcinko, vi ligger på rette række, og så har vi resten, der kommer ned bagved. Lille hul mellem mig og Marcinko, men må ikke, at jeg kan finde det igen. Og så endnu en gang ind mod midtersektionen. Vi ser hullet ned til Aso bagved. Det er blevet endnu større, og han har også rystet ham af. De har nok haft en battle der.
som har kostet noget tid, og det er rigtig fint med mig, for så kommer vi lige lidt længere væk fra resten af gruppen. Nu vil vi spole lidt frem her, 5 omgange frem, sådan cirka. I hvert fald, når vi krydser stregen, og afstanden er blevet større. Nu har de til gengæld også, de er ved at køre for mig også, kan man se. Ian og Masengo ligger, som de hele tiden har gjort, og der er kommet et lidt større hul ned til mig, hvilket gør, at jeg mister den her slipstream en lille smule, og nu spoler vi igen lige 10 minutter frem, og vi kan se, at nu er de altså bare kørt væk. 4,5 sekunder, kan man se ud til venstre, at de er kørt væk fra mig. Men nu begynder Nikolaj Masengo at prøve at overhale Ian, og kommer faktisk også forbi ham her, men Ian han kommer tilbage forbi Masengo en gang til. Og det er rigtig godt, det kan jeg selvfølgelig se, når jeg ligger og kører ned bagved, at de begynder at kæmpe nu, og det er helt perfekt, for det giver mig stadig en chance for at komme med tilbage i det her løb. Jeg har jo kørt de her sidste 10 minutter lidt for mig selv, velvidende om, at netop det her det kunne ske, så det har bare handlet om at kunne holde fokus og prøve at køre så hurtigt i omgangen, men jeg har kunnet igennem det hele. Nu kæmper de rigtig meget. Ian helt ind og kører luk af nede i sving 2. Du kan se afstanden. Jeg hentede kun en tiendedel på sidste omgang, for det er, at de lige lå og byttede placeringer, så de har mere fart på, end jeg har lige nu. Men forhåbentlig så bliver de ved, og jeg kan komme hele vejen op til dem igen. Ind i midtersektionen her. Ian han er helt over at køre defensivt på Masengo. Og igen kører han snævert rundt. Masengo han prøver at tage en lidt bredere linje for at få et godt run på ham ned mod det sidste sving. Men igen så kører Ian snævert, så Masengo kan ikke komme forbi der. Men nu får han en rigtig god udgang ned mod første sving. Vi ser her, de ligger og spiller mind games mod hinanden, trækker ud i sidste sekund. Nu kan man se, der hentede jeg næste sekund på dem. Og en gang til, så Ian helt ender og kører defensivt ind i sving 2. Og kun 4 minutter tilbage i løbet. Det er cirka 4 omgange også. Alt afhængig af, hvordan det lige passer med tiden. Og vi kan se, at jeg ligger ned helt under rattet for at have så lidt vindmodstand som muligt for at komme op til dem. Og se, om jeg kan få noget ud af det her slåseri, de har gang i. Rundt i midtersektionen igen. Det kunne være optagelsen fra sidste runde. Ian han kører defensivt, og Masengo tager en lidt bredere linje for at få en god udgang ned mod det sidste sving hernede. Igen Ian overkører defensivt. Og her kan man se det på mit perspektiv. Jeg kan se, at jeg kommer tættere og tættere på, og de ligger og kæmper helt vildt og kører utrolig defensivt gør Ian. Og Masengo han prøver jo bare at komme forbi. Og igen helt nede under rattet for at mindske vindmodstand. Jeg skal bare op til de her gutter op og køre race og køre om den her førsteplads. Helt defensivt igen. Masengo han prøver på ydersiden rundt. Det er en lang vej. Overvej lige at dykke der, men der er ikke plads i Ian og Masengo, begge to utrolig rutinerede kører, både hurtige, men også meget erfaren med at køre på rigtig højt niveau mod nogle af verdens bedste kører, som er netop det, vi har her. Igen ind og køre defensivt. Det er særligt her, det koster rigtig meget tid for, at man kan se, hvor meget jeg henter på dem. Nu er jeg faktisk helt oppe ved dem igen, og Masengo han dykker altså indenom Ian her. Hvilket gør, at Masengo han nu fører, jeg har Ian lige foran mig, men jeg er helt med tilbage i racet igen. 2 minutter tilbage. Ikke lang tid til at gøre noget særligt. Ian han går på højre side, indersiden til det her sving af Masengo, men det bliver altså til ydersiden. Og jeg kommer ind på venstre side og skubber Masengo forbi og kommer selv med forbi Ian. Der ligger altså 2 nu. Nu har jeg altså bare en halvanden omgang, jeg skal holde ham bag ved mig for at sikre den her anden plads og så være sikker på semifinalen. Det er lidt usikkert, hvis jeg får tredjepladsen, men her ind og kører defensivt, men ikke defensivt nok. Ian han dykker indenom mig, selvom jeg synes, at jeg kørte så defensivt, jeg nu engang kunne. Nu ligger vi i situationen, som Masengo han gjorde med ydersiden ned mod sving 1, men Ian han er
Han har lært af sine fejl og helt overkørt defensivt med det samme, så jeg ikke kan smutte indenom her. Man kan se, at jeg lige kigger mig tilbage over skulderen. Jeg vil ikke gøre det samme, lave de samme fejl, som jeg lavede i nogle af kvalrunderne, hvor jeg bliver for opmærksom bagved og så bliver overhalet på sidste omgang. Jeg ved godt, det er ved at være ved vejs ende, så jeg skal hurtigt forbi, hvis der skal ske noget. Ian han kører helt over og kører defensivt over til venstre, og jeg kører helt ud for at prøve at få den gode linje. Prøver at smutte indenom ham her, men det bliver til ydersiden, så jeg kan ikke rigtig bruge sådan noget. Jeg prøver at få en god udgang på, men vi kan se, hvor klog han er. Ian han placerer sig helt i midten af banen på udgangen, hvilket gør, at jeg enten skal dreje endnu mere på rettet og miste momentum, eller bare køre op i ham. Og begge ting resulterer i, at jeg vil ikke vil få en god udgang ned mod sidste sving. Men det ternede flag bliver fladet, og det bliver altså til en 3. plads her i semifinalen. Så har jeg kørt min semifinale, og det gik sgu egentlig fint. Jeg havde selvfølgelig håbet at blive 1 eller 2, men 3 det tror jeg lige er nok til at komme med i finalen. Det ved jeg stadig ikke helt endnu, men det kan vi jo se, hvis videoen den er 30 sekunder længere, så kommer jeg nok ikke med. Hvis den er 10 minutter længere, så kommer jeg sgu nok med. Men ja, kvalet til 3, jeg lavede ikke en særlig god kvalomgang. Jeg lavede lidt fejl. Og så i løbet, hang jeg egentlig på Ian og Sengo i de første par omgange. Men så gik det op for Ian Lebler, at Sengo han gerne ville arbejde sammen. Og så begyndte de bare at køre væk. Men jeg hængte bare i. Jeg havde et stort hul ned bag til. Jeg hængte bare i og håbede på, at for jeg ved, at de begynder at kæmpe på et eller andet tidspunkt. Når de begynder at kæmpe, så kan jeg komme op til dem. Det skete så også, at de begyndte at kæmpe. Så kom jeg op og lige hurtigt op på andenpladsen, men Ian han er bare vanvittigt dygtig kører. Og jeg prøver at holde den lidt snævert i sidste sving, og jeg synes næsten ikke, at man kan køre mere defensivt der, men det kunne man godt, og det var helt fair overhaling, han lavede, synes jeg. Han kom indenom. Så jeg er meget tilfreds med semifinalen. Nu håber jeg bare, at det lige er nok til at komme med i grand finale i den store finale til sidst. Og der er jo det der shootout, som jeg lige vil forklare her derhjemme. Der tror jeg, jeg har gode chancer for at kvalificere mig lidt højere end nede i bunden også. Jeg er godt nok på væg i New Reverse, som ikke er helt optimalt for mig, men vi må lige se, om jeg kommer videre. Så det ved jeg lige om 2 sekunder. Og jeg kom simpelthen videre, og her der holder vi klar til shootouten. Og den måde det fungerer på, I kan se nu sender Nick sender kørende afsted. En efter en. Det er alle kørende her, der skal køre med i den store finale. Det her det er den kvalifikation, den mest færre måde at gøre det på. Man er linet op med en kører, så den hurtigste kører, eller den, der har flest point ind i finalen, kører mod den, der har færrest point. I kan se Nora der til højre, det er ham, jeg kommer til at køre med her i første runde af den her shootout-kvalifikation. Det har været sådan, at første mand, personen med flest point gående ind i finalen her, har kunne vælge go-kart først, og så videre hele vejen derned efter. Det, der så sker nu, det er, at jeg skal køre mod Nora. Nora, han har valgt en go-kart før mig, så den vil jo være hurtigere eller passe ham bedre, og jeg har så valgt en go-kart senere. Jeg har ikke haft så mange valgmuligheder, som han har haft. Men så kører jeg først en omgang i min go-kart her, og det gør Nora så også i hans, og så bagefter, så kommer vi ind i pitten, så bytter vi go-kart, så jeg kommer over og kører hans go-kart, og han kører i min, og så kører vi igen en omgang. Så tager vi gennemsnitstiden fra de 2 omgange lagt sammen, og den, der så har den hurtigste gennemsnitstid af mig og Nora, får så lov til at vælge, hvilken go-kart han vil køre i, og tage med videre til næste shootout. Og personen, der ikke går videre, går jeg så ud og skal starte der, hvor man skulle have startet til at starte med. Eller den langsomste af dem skulle. Vi kan se her, jeg har kørt en 53.6, og Nora han kørte altså en 53.4 i hans go-kart. Så nu op med vægtene, byt go-kart over i Noras go-kart nu. Og så skal jeg altså prøve at køre en tid i den. Den burde jo være en smule hurtigere, fordi han har valgt tidligere at kunne have mere frihed til at vælge nogle af dem, der lander lidt højere på listerne. Men en gang til
kører man så en omgang nu, den her gang i Noahs go-kart, over stregen her. Og se, den her gang der kørte jeg en 52.8, og nu har han kørt en 53.2, og det gør, at mit snit det lige er en 10. hurtigere end Noahs snit. Så jeg vælger altså at beholde Noahs go-kart og sender Noah op i pitten. Og så går jeg videre til den næste runde. Markus er tilfreds, for han kigger også videre sammen med mig. Så jeg beholder Noahs go-kart her, og så kører jeg videre i den. Og nu kan vi se op til højre deroppe, at halvdelen af kørerne altså er blevet sorteret fra nu. Så nu er vi kun 8 kører tilbage. Og krydser stregen her med den 5. hurtige tid. Højen ikke helt lige så hurtigt. Jeg har kørt en 52.8.9, og han har kørt en 52.9.4, så altså utroligt tæt, men en lille smule hurtigere får jeg sat af tid. Så skal jeg ud over og køre i hans go-kart nu. Så en omgang til, hvor alt det gælder, man ikke må lave nogen fejl, for så er man altså ude. Og der kørte jeg en 52.7.1, og han kørte en 52.7.4. Så jeg har altså en gennemsnitstid, der er en my hurtigere end hans, en 52.5.3.2, og ham en 52.5.3.8. Jeg beholder Noahs go-kart, eller den go-kart, jeg kørte i sidste gang, som er altså tilbage over i den go-kart, han sad i Horien. Sendt ud her på den sidste tur. Jeg kan se, det kun Markus, mig, Victor og Thibaut, der er tilbage. Jeg kører mod Victor, og Markus kører mod Thibaut her ind i den næst sidste runde af shootouten. Jeg har kørt 9.000 hurtigere end Victor Sparholdt her i den første shootout her, eller den første runde af den her runde i shootouten. 9.000 hurtigere, så kommer det hele til at blive afgjort på den sidste omgang. Og så får vi altså Victor her over stregen. Lad os se om det er mig eller ham, der skal gå videre. Jeg kører 1/10 langsommere end han gør, hvilket gør, at hans snit er en lille bitte smule hurtigere end mit, selvom jeg kørte hurtigere i den første runde. Det var det kun med 2.000, var det ikke? Han beholder den go-kart, som er min, som egentlig var Noahs, og jeg bliver så sendt tilbage op i pitten her, og så skal Markus og Victor køre den sidste. Men nu er ventetiden forbi. Nu kører vi ud på den sidste finale her, og den her gang med bakkamera, kan man sige. Jeg har fået monteret 360 kameraet herom bagpå, så vi kan se lidt mere bagud også, så vi kan se, hvad der foregår der. Men vi kører ud her. Har lige et par opvarmningsomgange her. Der er nogen, der har holdt stille i lang tid, så der er varme i alle dækninger og alle go-karterne. Men så ellers ud her. Hen og finde min startbog, som jo er en 4. plads. Man kan se Marsengo på 5. pladsen, lige bag ved mig. Thibaut som 3'er, Markus som 2'er og Victor Sparholdt som 1'er. Så kører vi ud på den her formationsomgang, og vi kører altså på VG New Reverse her til finalen, hvilket jo selvfølgelig ikke er min favorit. Jeg er hurtigere på Classic, men synes nu også, at VG New Reverse er en rigtig fed bane. Men så er det nu. Det sidste løb af den her weekend. Victor styrer nu, hvornår starten den går. Markus, mig og Marsengo, alle sammen for sammenhold, 3 for sammenhold i top 5. Og så går starten altså, og vi kører ud på de her 25 minutters. Den her 25 minutters lange finale, der sker noget bagved her. Marsengo låser hjulen, er lige ved at ryge rundt, men han holder lige fast i den. Der kommer et lille hul ned til ham og resten af gruppen her fra start af, på grund af den her lille incident, der var.
så er det altså bare om at, ligesom Marchenko og Ian gjorde i semifinalen, bare om at samarbejde her og stikke af for resten af gruppen, sådan at det værste man kan blive, det er en fjerdeplads, stort set. Der kommer allerede et lille hul op til Marcus og Victor her på første omgang, kan man se. Så et lille hul ned til Marchenko, og så et lille hul ned til dem bagved der, som er Horion, som er ham, jeg kørte mod min anden shootout-runde. Se afstanden hernede til Marchenko, den er egentlig ret stor, men han er helt nede at ligge. Han vil selvfølgelig rigtig gerne op til ham. Det er mesterskabet for ham, det handler om. Han ligger og kører om mod Marcus, så han skal slutte foran Marcus for at vinde det her mesterskab. Ned mod det sidste sving. Og så spoler vi lige et par omgange frem her. Se, ligger helt op bag Thibaut, og Marchenko han kommer tættere og tættere på, og de kommer lige så stille længere og længere væk foran, ser det ud til. Men når de ligger og stikker af i foran, som de gør nu, så er det altså bare med at komme forbi Thibaut, hvis jeg føler, at jeg er hurtigere end ham. Og det gør jeg på det her tidspunkt. Kom forbi ham, og så prøve at se, om jeg kan trække os op til dem foran. Op igennem chikanen her, endnu en gang. Man kan se, at hvis man kigger op til højre nu, at Marchenko han er kommet helt op bag på mig og ligger altså lige i rumpen med mig. Så nu skal jeg altså bare forbi, inden at han overhaler mig, og det kommer til at koste tid. Thibaut han kører overkørt defensivt, men jeg snyder ham og dykker indom, når han tror, at jeg ikke vil. Kommer op på indersiden, vi kan se op til højre. Marchenko han kommer med forbi Thibaut, og så skal vi prøve at se, om vi kan komme forbi Marcus, eller komme op til Marcus og Victor. Marchenko laver et tegn. Jeg tænker, det betyder, at jeg skal køre stærkt, og at speederen den sidder til højre. Så det vil jeg selvfølgelig prøve at se, om jeg kan komme op til dem. Nu har vi selvfølgelig mistet en lille smule tid op til dem foran, på grund af at jeg overhalede her. Jeg spoler lidt frem her, og man kan se, nu er afstanden blevet lidt større. Marchenko lige bagved, ned mod NASCAR'en nu. Marchenko dykker på indersiden ned i NASCAR'en. Jeg prøver at holde på udenpå, og det gør jeg også. Marchenko bestemt ikke tilfreds med det. Synes han er hurtigere, og det er han jo egentlig også. Måske lidt dumt af mig, jeg begynder at køre defensivt allerede nu. Jeg har overhovedet ikke styr på tiden, og af en eller anden grund, så tror jeg allerede, at vi er ved at være mod slutningen. Men der er altså kun gået 10 minutter af løbet, så Marchenko han er selvfølgelig utålmodig, dykker på mig her og skubber mig ind i bred, og så vil han bare gerne afsted. Han kører jo som sagt om mesterskabet, vi kan se, der er rystet lidt hoved, ikke tilfreds, kører en lille smule defensivt her. Jeg vil egentlig bare gerne have med. Han signalerer her, Thibaut bagved, at nu skal vi samarbejde og komme videre og komme op igen. Og det er jeg egentlig enig i. Se her. Thibaut er kommet helt op til mig, og jeg ligger helt bag Marchenko. Vi spoler lige et par omgange frem her. Vi ser afstanden ned til Thibaut, den er blevet større igen nu, der er kommet et lille hul. Horion han er faktisk kommet forbi og ligger nu ham der er lige bag ved mig. Afstanden op til Victor og Marcus, den er blevet stor, men nok også urealistisk stor her
med 12 minutter tilbage af løbet. Spoler en omgang frem, en gang til, ned i den her busstop chikane her. Så jeg kommer ind med rigtig høj fart lige ved at køre op i Marcinko. Enten bremser jeg er lidt for sent, eller jeg synes, at Marcinko bremser en lille smule for tidligt, men det gør, at jeg er nødt til at trykke ekstra op på bremsen, for ikke at køre Marcinko af, hvilket jeg er nødig vil. Og det gør bare, at der kommer et hul til ham nu, og de selvfølgelig også kommer helt op til mig bagfra, på grund af sådan en fejl. Det er sådan nogle fejl, man bare ikke må lave i sådan et løb her med de her niveau af kører, så nu er Horion, han er helt op i rumpen af mig her, som man kan se. Nu er målet bare at komme op til Marcinko igen. Prøver at få ham til at trække mig væk fra de andre. Og vi spoler lidt frem igen her. Vi begynder vi at nærme os. Jeg kommer op til Marcinko. Bare kør Marcinko. Jeg behøver ikke prøve mere på dig nu. Nu kører vi bare. Nu skal vi væk. Han har hjulpet mig rigtig meget på grund af, at jeg har kunnet slå en slipstrøm til lige præcis at holde afstand nok til dem nede bag til, at de ikke kunne komme tæt nok på. Men jeg kommer tilbage op til Marcinko igen, som er rigtig vigtigt i forhold til at holde den her fjerdeplads. Jeg kan se op på skærmen til højre lige kort, at der er et lille hul. Det var nok ikke ret stort, men et lille hul ned til højre lige bag ved mig ude på banen. Så igen over målstregen her. 4 minutter tilbage, 4 omgange tilbage, sådan cirka. Måske oven i købet kun 3. Prøver at hænge på Marcinko, men nu sker der et eller andet op foran. Vi begynder lige pludselig at hente tid på dem. Foran, jeg ved ikke om de begynder at balle, eller Marcinko han har skruet op for tempoet. Jeg begynder i hvert fald lige så stille at miste kontakten til Marcinko her, hvilket jeg helst ikke vil, fordi det gør, at jeg vil miste slipstrømmen til ham, og så vil de andre have meget bedre mulighed for at overhale ham. Men jeg kommer hurtigt op til ham igen her. Mod udgangen af midtersektionen. Ned mod det sidste sving. En gang til. Prøver at være vågen, opmærksom bagud, se om det er nødvendigt at lukke af. Jeg kan godt mærke nu, ude i go-karten, at det er ved at være tid, og jeg er træt, og jeg har kørt lang tid, jeg har kørt rigtig mange heats. Nu er det altså bare lige at få de sidste omgang med her, og få et godt resultat i finalen, som er essentielt. Den tæller 3x af hvad kvalrunderne har gjort, så den betyder altså rigtig meget i forhold til den samlede stilling, hvor man slutter her. Marcinko igen trækker lidt afstand på mig, og vi er ved at være ret tæt på dem foran, men der er altså ikke mange omgange tilbage nu. Marcinko er lige pludselig tændt for raketten. Ellers så begynder jeg bare at blive træt ud i go-karten. Ned imod det sidste sving. En gang til. Så Horion, han er tæt på. Ligger lige bag mig ude på banen nu, og Marcinko han øger afstanden endnu mere nu, og henter også endnu mere på dem. Her overkører definitivt for Horion, nu kan jeg se, han er tæt på, og vi er ved at være mod slutningen. Det gør selvfølgelig, at jeg mister en lille smule mere tid til Marcinko. Man kan lige se ude i højre side af skærmen der, at han signalerede, at vi skulle køre, og der er jeg nok for naiv, lukker ikke ordentligt af her, og bliver altså på for bred, og det gør både, at Horion og Tim de kommer forbi. Det betyder, at jeg kommer ned på 6. pladsen her, og vi er altså i slutningen af løbet, og det ved jeg også godt. Ned mod sidste sving, og bare hurtigt komme tilbage. Han signalerer, at de altså bare skal køre nu. Det synes jeg er en dårlig idé. Jeg synes, de skal ligge og kæmpe helt vildt.
sådan at jeg har bedre mulighed for at komme forbi. Men de trækker altså allerede her et stort hul på mig. Selvfølgelig frustreret over, at det sker for mig endnu en gang, at jeg kommer til at åbne op, og de så kommer forbi. Den mod chikanen. Nu må de altså gerne prøve på et eller andet, hvilket gør, at jeg har en sidste mulighed nede i sidste sving. Ellers så skulle det være her, men her bliver det nok ikke. Afstanden er for stor. Sidste sving, det skal være et godt sidste sving, jeg får mig her. Jeg kommer tæt på, helt op ved ham. Så er det nu, jeg skal gøre det, hvis det sker. Men han har overkørt sådan lidt halvdefinitivt, og det er så sent dyk der. Ja, man kunne godt, hvis man var lidt snu, men det ternede flag bliver flaget. Og det var altså den sidste omgang, og det ender med en 6. plads her i den sidste finale. Yes, så er finalen kørt. Det var nok, jeg var lidt i tvivl om, jeg kom i finalen, men det gjorde jeg. Og jeg kom ind som, jeg var 12'er samlet set efter semifinalerne. Så kører vi shootout, og jeg skal starte med at køre mod Noah, som har været virkelig hurtig hele weekend. Og så er det den der, hvor vi kører en omgang i hver go-kart. Jeg følte virkelig, at den første omgang den ikke var særlig god, og den anden omgang følte jeg var fin. Men jeg var sikker på, at den første omgang den havde ødelagt det for mig, men det havde den ikke. Så jeg vinder mod Noah og får hans go-kart, og så kæmper jeg mig ind til anden sidste runde faktisk, så jeg skal starte 4. Jeg taber så i den anden sidste runde der. Så jeg starter 4 til finalen, hvilket jo er et kæmpe comeback i forhold til, hvordan det er gået. Jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle så langt op og lege i finalen i hvert fald. Og så starter jeg 4, og så, nu kan jeg ikke lige huske, hvad han hedder lige nu, men ham, der ligger foran mig, ham kommer jeg forbi, og så har jeg Marsengo lige bag mig, der ligger og skubber mig lidt. Og så der dummer jeg mig lidt, fordi jeg har overhovedet ikke overblik på, hvor langt vi er inde i løbet. Det viser så, at vi ikke var særlig langt inde. Og så begynder han at prøve at overhælde mig, og der skulle jeg egentlig nok bare lukke ham forbi, fordi han havde mere fart end mig, og så kunne han trække mig, eller de kunne arbejde sammen om at komme op til Victor og Markus, som var ved at stikke af. Men det gør jeg ikke, så vi mister lidt tid, men han kommer forbi. Og så ligger jeg egentlig ret lang tid bare og følger efter ham og prøver at skubbe ham, men han havde lidt mere fart end mig. Og så på et tidspunkt så laver jeg en fejl ind i busstop. Jeg ved ikke om jeg bremser for sent, eller om Marsengo bare bremser tidligt, men det ender i hvert fald med, at jeg kommer til at ligesom at låse hjulene for at undgå at ramme ind i Marsengo. Hvilket jeg mister rigtig meget afstand til ham, og jeg får 2 andre, som lå lige bag mig, lige op til mig. Men så dem holder jeg egentlig bagved og får mig kørt op til Marsengo igen. Men så lige pludselig så, jeg ved ikke hvad han gjorde, men han satte farten op Marsengo. Lige pludselig kører han bare sindssygt hurtigt, så jeg kunne ikke følge med ham mere. Og så mister jeg jo slipstrøm på Marsengo, og så kommer de 2 andre, som arbejder sammen op til mig. Og så er det egentlig lidt det samme fejl, som jeg har lavet alle de andre gange, at jeg bare lader døren stå for åbent. Så kommer den ene, og så kommer begge 2 forbi, og så er det hver, så er det sidste omgang eller anden sidste omgang. Så det var dumt, men så i betragtning af, at jeg ikke engang var sikker på at komme til semifinalen, så slutte 6 i semifinalen, så er det sgu meget godt egentlig. Så er jeg egentlig nogenlunde tilfreds, synes jeg. Jeg har fundet ud af, at jeg skal arbejde meget på ikke at lade døren stå så meget åben, og prøve at kæmpe lidt mere for placeringer, i stedet for at jeg bare giver dem væk, kan man sige, til sidst, som jeg har gjort et par gange den her weekend. Så det er nok det, jeg har taget med fra det. Så vandt vi jo holdmesterskabet, og Ian han vandt Masters, og Jesper kom på 3. i Masters, og så selvfølgelig Marsengo og Markus på en anden og førsteplads samlet set. Så rigtig stærkt af holdet, helt sikkert. Så ja, det tror jeg var det den her gang. Så jeg håber, I synes, det var godt. Yes, så man kan se her, altså 9. plads samlet i det, jeg kunne se, og taget betragtning af, at målet egentlig bare var at komme i finalen, så er det jo godt. Men når jeg ser Markus og Marsengo på 1. og 2. pladsen, så ved jeg også godt, at jeg kunne være deroppe af.
Men en rigtig lærerigt, det jeg kunne se. Og så håber jeg, at I synes, det var en god video. Tak for i år, og tak for den her gang. Så er der nogle spændende nyheder, højst sandsynligt for næste sæson. Så følg med.